Good day. Good day. You look at the house. Er det dejligt at slippe for en test? Det der var en, der sagde, at jeg havde fem. Men hvis du har sagt, at jeg snart nej. Jamen, så er det dejligt at slippe for et kort øjeblik. Ja, kun en øjeblik. Du tager mig lige i hovedet, hvem jeg er. Ja, det er nej. Er der nogen, der gør det? Ja, jeg er borgmester. Og hvad hedder jeg? Per. Per, det er også fuldstændig rigtigt. Jeg hedder Per også. Og det er en rigtig stor glæde for mig at komme og afvikle 8. sæt. Det er besøg her i dag. Er der nogen, der ved, hvorfor måske? Det er ingen anelse. Præcis. Er I klar over, at det er en af de klogeste klasser, vi har på kommunen? Sådan der. På job- og uddannelsesmæssigt helt præcis ude i Sofiehallen vist, at jeres både hoved og hænder er skruet rigtigt på. Og i den forbindelse så fortsæt det gode arbejde, fasthold det, så er jeg helt sikker på, at så skal I alle sammen nok få en rigtig god fremtid for både jer selv og jeres familie. Når vi gør sådan i vores kommune, så er det fordi, at vi godt kunne tænke os at teste lidt, hvordan står det til med folkeskoler og realskoler, og det er sådan set ligegyldigt. Det vigtigste for mig, det er, at vi i kommunen har nogle gode mennesker, som ved, hvad det drejer sig om, og hvad der er vigtigt for fremtiden. Som I kan se, 2500 kroner, så foregår det også ved mobilbetaling eller overførsel. Det gør man så fra Danske Bank. Og ideen med det her er jo, at den præmie, I nu modtager, gerne skulle gå til et fælles arrangement til glæde for alle. Og også gerne, hvor det måske kan blive udfordret lidt, men det gør heller ikke noget, der er lidt til øksomhed. For det har I rent faktisk fortjent. Jeg kan fortælle jer, at det var med afstand godt. Og afstand, det kan både være alt muligt andet. Men der var faktisk nogle afstand. Så det vil jeg gerne rose jer rigtig meget for.